Hej, mit navn er Patrick Bourblé, og velkommen til Sporty Sports. Her hjælper vi atleter med personlig branding, sponsorater og partnerskaber. I dag skal vi dykke ned i et emne, som berører rigtig mange atleter derude, nemlig det her med, hvad man kan skrive i sin sponsoransøgning. I dag skal vi gennemgå 5 ting, som du kan skrive i din næste sponsoransøgning. Men inden vi går i gang, så vil jeg lige minde dig på, at vi har en gratis sponsoransøgningsskabelon, som du kan downloade ind på vores hjemmeside lige nu. Den kan du måske bruge til at bruge som skabelon, mens du sidder og kigger den her video igennem og skriver nogle notater, så du kommer rigtig godt i gang bagefter. Nå, nok om det. Lad os komme i gang. Det første punkt, du skal skrive i en sponsoransøgning, det er meget høfligt at lige præsentere sig selv. Det kunne være navn, alder, by. Så skriv måske også lidt om dit ambitionsniveau, så virksomheden og den her potentielle nye sponsor, forhåbentlig får du en ny sponsor, kan se, at du drømmer om at komme meget længere end der, hvor du allerede er nu. Drømmen virker altid rigtig godt på personen, du skal samarbejde med, og hvis de kan se, at du drømmer, så drømmer de måske også selv. Ligesom et godt profilbillede siger meget mere end 1000 ord, så er det også meget afgørende, at du har et skarpt billede. Jo bedre dit billede er, jo mere professionelt fremstår du. Og her taler vi faktisk også om selve billedkvaliteten. For hvis du har et sløret billede af dig selv, hvor det måske ikke står helt knivskarpt, kontra at du har et rigtig godt billede af dig selv, så vil det altid gå bedre med det gode billede. Jo bedre billedet er, jo bedre kvalitet det er, jo mere professionelt fremstår du. Og hvis du måske ikke har nogen skarpe billeder af dig selv, så prøv at få taget nogen. Tag en dag ud af kalenderen, hvor du går ud og tager en masse gode billeder af dig selv. Måske en fotograf eller en ven, som har et godt kamera liggende. Eller måske din egen telefon. Det vil du være rigtig glad for i fremtiden. For det er måske ikke kun til den her sponsoransøgning, du skal bruge gode billeder af dig selv. Det kan også være, at du skal bruge dem til nogle andre ting. Et godt billede af dig selv, det kunne eksempelvis være, hvor du er i aktion, i konkurrence, eller til træning, eller i en anden sportslig kontekst, eller måske en professionel kontekst for den sags skyld. Det er også fint at have skjorte på, pæn kjole på, eller hvad end du har, når du er professionel. Vis dig frem fra en god side, og sørg for billedet, det står knivskarpt. Punkt 2 i din sponsoransøgning er faktisk et af de aller vigtigste. Det er nemlig målgruppen. Når en virksomhed vælger at smide penge i dig, så smider de penge i dig af en af 3 årsager. Enten så er du en lokal atlet, eller så er du en talentfuld atlet, som får meget opmærksomhed lige nu eller i fremtiden. Eller så er det fordi, at du har en god og stærk målgruppe. En målgruppe, som virksomheden selv kan se sig selv i, eller måske har en god supplerende målgruppe, som passer rigtig godt med din. Det kan måske være lidt svært i første omgang at vide, hvem er min målgruppe egentlig. Men en nem måde, du faktisk kan finde frem til, hvad din målgruppe består af, det er, at du kan bruge Instagram. Hvis du har en professionel eller en kreatørkonto, så kan du hoppe ind på nogle indblik og se, hvad din målgruppe består af. Der kan du se lidt om demografi, geografi, alder og køn, og det er rigtig vigtige data, du kan bruge i din sponsoransøgning. Og rigtig vigtigt for en sponsor at vide, hvad det er, din målgruppe egentlig består af. Ja, som du kan høre, så er målgruppen en rigtig vigtig del af din sponsoransøgning. Det giver sponsoren den her idé om, hvad de egentlig kan få ud af at samarbejde med dig. Så kan det godt være, at du sidder og tænker, men jeg har kun 400 følgere på Instagram. Ved du hvad, det er ligegyldigt. Det handler ikke om, hvor stor en profil du har, eller hvor stor en målgruppe du har. Det vigtigste er, at du har en målgruppe, som du kender og kan sætte ord på. Fordi hvis en virksomhed kan se, okay, du har en målgruppe, som du kan sætte ord på, og du kender den sindssygt godt, så ved du helt sikkert også, hvad der virker, hvilket content du skal lave til dem. Så jo bedre du kender din målgruppe, jo bedre er du stillet, og jo mere værd er du faktisk for en sponsor. Selvfølgelig tæller det at have masser af følgere på Instagram, eller TikTok, eller hvad end du nu bruger. Men det er ikke det, der skal holde dig tilbage. Uanset hvor mange følgere du har, sæt dig ind i, hvem din målgruppe er, og så få nogle ord ned på papiret, så du ligesom kan præsentere det her for sponsoren. Et lille fif til en måde, du måske faktisk kan lære lidt mere om din målgruppe, det er, at du kan stille dem en masse spørgsmål, eller lade dem deltage i nogle konkurrencer, du afholder, hvor der er et spørgsmål inkluderet, eller noget andet, som du slår op i måske Instagram Stories. Det her det er nogle data, som du måske ikke får igennem dit indblik på Instagram, men nogle data, som du faktisk måske kan samle sammen og så skrive ind i din sponsoransøgning. Tredje punkt er at forklare, hvorfor du og sponsoren passer rigtig godt sammen. Hvis du giver et klart billede af, hvorfor at du og sponsoren passer godt sammen, så er det måske nemmere for dem at se, okay, det giver mening at samarbejde med dig. Og nogle af de ting, du kan matche med en sponsor på, det kunne for eksempel være fælles værdier.
Og det kunne være fælles værdier som bæredygtighed, grøn energi. Der er mange ting, man kan matche med hinanden på, og derfor er det vigtigt, at du går ind på den her virksomheds hjemmeside og laver noget research på at finde ud af, hvem er den her virksomhed, og så tilpasser du din sponsoransøgning med de her data, som du finder inde på deres hjemmeside, og finde ud af, hvor du og virksomheden matcher. Noget af det vigtigste, det er dog, at du skal huske at være ærlig. Du skal ikke opfinde værdier lige pludselig, fordi du ser, at en hjemmeside har en værdi af grøn energi eller bæredygtighed, så lige pludselig så er du også bare den mest bæredygtige i hele verden. Sådan skal det ikke være. Du skal ikke opfinde værdier. Du skal være ærlig hele vejen igennem. Fordi hvis du kommer til at indgå i et samarbejde med en sponsor, så kommer dit sande jeg til at vise sig i løbet af samarbejdet. Og hvis de finder ud af, at du ikke er den, som du skrev, så kan det være, at det påvirker samarbejdet meget negativt. Så vær ærlig fra starten af, fordi passer I ikke sammen, så skal det ikke være jer, der arbejder sammen. Og så er det bare videre til næste. Så vær ærlig, og vær ærlig, og vær ærlig. Det fjerde punkt er, hvad du kan tilbyde sponsoren. Det er faktisk et sted, hvor du har mulighed for at skille ret meget ud. Normalt så ser man, at i en sponsoransøgning bliver der skrevet noget typisk som, du kan få dit logo på min træningsdragt, du kan få dit logo på min Instagram-profil. Det er pisse fedt at få eksponeret sit logo som virksomhed, men det er ikke nødvendigvis det, som er det mest værdifulde for virksomheden. Tænk heller ind i en ny boks og tænk på nogle andre aktiveringsidéer, som du måske gør for den her virksomhed. Hvad kunne det være? Det kunne være, at du måske stiller dig op og præsenterer din historie til deres næste sommerfest. Eller du måske kører et lille event for dem. Lad os sige, at du er en paddelspiller. Så inviterer du et hold af virksomheden med, eller hele virksomheden med, ind og spille noget paddel, og lærer dem nogle tips og tricks til, hvordan de faktisk bliver endnu bedre paddelspillere. Jo mere du tænker ind i en ny boks, og jo længere væk du kommer fra de standarde ting, jo mere spændende bliver du. Og husk nu, du skal stadig have de standarde ting som logo-eksponering her og der. Det er minimum for et sponsorsamarbejde. Men tilføj noget nyt, tilføj noget ekstra, noget andet lækkert. Og det femte og sidste punkt, det er måske for mange en no-brainer, men det er kontaktoplysninger. Hvor ærgerligt ville det ikke være, hvis du har lavet en skidegod sponsoransøgning, og så sidder sponsoren tilbage og tænker, men hvordan får jeg fat på den her person? Ja, du sender højst sandsynligt sponsoransøgningen på mail, men lav alligevel en afsluttende side, hvor du lister måske din e-mail, dit telefonnummer op, og laver et link til måske din LinkedIn-profil, Instagram eller hvad du ellers bruger, så de altid kan få fat på dig. Men jeg har faktisk lige et bonustip. For når du laver den her præsentation eller den her sponsoransøgning, så er det rigtig vigtigt, at du tænker over det grafiske, og hvilke farver, skrifttype og ordvalg du bruger. Lav en flot grafisk opstilling. Brug kontinuerligt de samme farver, den samme skrifttype, så det bliver behageligt for øjet at læse. Med de her gentagne farver, grafiske elementer, skrifttype, så kan du faktisk stemple dit eget personlige brand. Det kunne være, hvis du for eksempel brugte grønne farver, så viser det, at du måske er bæredygtig tænkende, grøn energitænkende, hvis det er et ord. Hvis du bruger farven blå, så kan det være, at du er meget ambitiøs og professionel. Google det. Find ud af, hvad farverne betyder, og find en farve, som passer dig allerbedst, og så brug den. Tænk over det grafiske. Og hvis du tænker, jeg kan sgu ikke finde ud af det grafiske, så lad være med, at det skal ikke holde dig tilbage. Brug et par 100 kroner på at få en grafiker til at fikse det for dig, eller så kontakt os hos Sportive Sports, så kan vi hjælpe dig med at lave din sponsoransøgning. Det var alt for nu. Nu har du 5 essentielle ting, som du minimum skal have med i din næste sponsoransøgning. Men husk nu, gør den let læselig, gør den ikke tung, og lad være med at lave en mur af tekst. Del teksten op i små bidder, så det bliver luftigt og lækkert at læse. Mit navn er Patrick Bourblé, og her hos Sportive Sports hjælper vi atleter med personlig branding, sponsorater og partnerskaber. Held og lykke med din sponsorjagt.